Godmorgen og velkommen til morgenandagt her fra Karlslunde Strandkirke. Mit navn er Johan og jeg er en af præsterne her. Sikke en smuk og dejlig forårsmorgen og stå op til solen skinner og fuglene kvidder og solen varmer. Og vi er nærmere os påsken nu her, så vi er i slutningen af fastetiden. Og vi nærmer os påskens store drama med halmesøndag, skærtorsdag, langfredag, påskedag. Og jeg har kigget i en af mine andagsbøger, der hedder Dagslys, for at finde en tekst, som jeg synes kunne være en god optakt her til påsken. Og jeg har fundet en tekst, jeg synes, der er rigtig fin, som er skrevet af en præst, der hedder Flemming Mølhed. Og den vil jeg læse nu her, den hedder Skygger i livet. Og først så skal vi lige høre fra Jesu fristelse i ørkenen. Så førte djævlen Jesus højt op og viste ham i et nu alle jordens riger og sagde til ham, dig vil jeg give al denne magt og herlighed, hvis du altså tilbeder mig. Det læser jeg lige en gang til. Djævlen førte Jesus højt op og viste ham i et nu alle jordens riger og sagde til ham, dig vil jeg give al denne magt og herlighed, hvis du altså tilbeder mig. Og det er fra Lukas evangelie kapitel 4, vers 5-7. I ørkenen mødte Jesus kaldets skyggesiden og åbenbare sine inderste kampe for os. Ørkenkampen, hvor alle fristelserne havde det samme sigte, at Jesu vej til sejr skulle gå udenom korset. Alt, hvad der kom fra djævelens hånd, havde til hensigt at bedrage, isolere og adskille ham fra faderen. Jesu opgave var derimod at drikke bægeret, som faderen overrakte ham, og leve af det ord, der udgik fra hans mund. Gethsemanes dystre skygger er en naturlig og integreret del af mennesket. Vi genkender nogle gange skyggerne i os som indre drifter, tvang og dysfunktionelle personlighedstræk. Ofte er vi i forskellig grad ubevidst om vores indre skygger, indtil de tvinger sig vej frem til vores bevidsthed. Værst er det, når vi forsøger at fornægte, ignorere eller bortforklare skygger i os selv. De samme evner, som er i stand til positivt at bære vores liv frem, har som regel også en negativ trækkraft i sig. Det sætter os i en spænding, når det vi oplever som vores styrke, samtidig er vores største svaghed. Vi er budt op til skyggedans. Er vi åbne for at lade disse skyggesider blive synlige, så kan vi gennemgå en helbredende proces, og dermed også finde vej ud af Getsemanes have igen, eller som Jesus oplevede det i ørkenen, at ondskaben forlod ham for en tid. Jesus erkendte fristelsen, men stod fast på det lys, som aldrig kaster nogen skygge, nemlig faderens lys. Vi er også skabt til at være i lyset. Kun i denne verden kaster vi skygger. Og til overvejelse, så skriver Flemming Mølhed, er der skygger i dit liv, som truer med at isolere og adskille dig fra faderen? Hvad gør du med dem? Så i den her tid, hvor at fasten er ved at være slut, vi nærmer os påsken, så bliver vi også konfronteret med vores egne kontraster.
at vi som mennesker både rummer en masse godt, men også en masse, der ikke er godt, dysfunktionelle, destruktive kræfter er i os. Skygger, som vi hører det her. Skyggesider. Og tit er det vores positive egenskaber, som også samtidig kan være vores største svagheder. Og Gud kalder os til at komme til ham med de skygger, med det i vores liv, som ikke er, som det skal være. Der, hvor vi har brug for helbredelse, frihed. Hans kærlighed kan forløse og forny os. Vi har brug for både, at han arbejder med vores tanker og vores hjerter. Og Gud, han kalder på os og kalder os ind til ham. I hans nærvær er der helbredelse, der er der liv. Og vi kan komme til ham med alt det, som truer det gode liv. Alt det, som truer med at ødelægge livet for os. Lad os bede sammen. Gud, takker dig for den her smukke morgen, for din sol, dit lys, som varmer. Tak for din godhed. Tak for glædes og taknemmelighed. Tak for fællesskab med dig og med de mennesker, du har sat omkring mig. Og Gud, jeg vil også bekende den her morgen det, som gør ondt i mit liv, det, som strider, det, som er skygger, det, som er destruktivt, de dårlige mønstre, både det, der er bevidst, som jeg kender til, og det, der er ubevidst, som jeg slet ikke forstår. Jeg vil bekende for dig, Gud, at komme frem for dig og bede om, at du vil sætte mig fri. Du vil helbrede. Og jeg beder dig for alle, som lytter med nu her, at de må opleve, at du er nær med din helbredende nærvær til deres krop, til deres tanker, til deres hjerter, til deres sjæl og ånd. Fuld lader bære om Jesus. Frihed. Og jeg bærer med, at dine tanker må blive vores tanker. Din vilje må blive vores vilje. Dit ord må blive vores ord. Dit liv må blive vores liv. Fyld os med ydmyghed, taknemmelighed. Alt godt for dig, Gud. Velsign dag. Bær med dit mægtige navn, Jesus. Amen. Så bær med, må have en rigtig god dag alle sammen. I Jesu navn. Amen.